i en showdance. Bokser, Sama Foot og partner Morten Kjeldgaard. Yeah, yeah, yeah. Jeg ved, at livets skål ændrer sig en gang imellem. Og sådan er det. Yeah. Jeg tager imod de ting, de godt kunne bruge en ramme til. Og rammer ind, når dit udgangspunkt går fri omkring. Går vi et imellem hinanden og gør os til. Yeah. Men det var ikke min plan. Lukker mig ind og venter på, at du vil for. Det kommer ind. Jeg holder lidt ud og holder hen. Bryder mig ikke om muligt for at komme hen. Jeg tror, at mit råd har gjort mig blind igen. Jeg holder lidt ud og holder hen. Bryder mig ikke om muligt for at komme hen. Jeg tror, at mit råd har gjort mig blind igen. Anne Laxholm. Nej. Rik Bendiksen. Jens Werner.